jer. I dag der skal jeg filme en video, som jeg har glædet mig så meget til at filme. I fatter slet ikke, hvor meget jeg glæder mig til at filme den her. Og det er fordi, at det er tag, som jeg har lavet sammen med The Ever So Famous, Christine Slot. Og jeg vil bare først sige, at jeg elsker Christine Slot. Virkelig. Hun er bare den skønneste pige i hele verden. Og jeg elsker. Hun er en af mine yndlings. Hun er min yndlings danske YouTuber. Så hvis I ikke kender hende, hvilket I sikkert gør, for jeg tror faktisk, hun er den allerstørste her i Danmark. Gå over og se hendes kanal. Jeg skal nok linke den ned i beskrivelsesboksen. Hun er skøn, og hun er glad, og hun er bare den bedste, og hun fortjener alt det, hun har fuldt ud. Love you, Christine. Sammen med Christine Slot, der har jeg så lavet det her tag, som hedder The Mac Tag. Fordi at mig og Christine, vi elsker jo begge to Mac. Jeg tror, at Christine, hun er sådan Mac-guden her på YouTube. Og jeg elsker også Mac, så jeg tænkte, jeg foreslår, skulle vi ikke lave det her Mac Tag. Og det var faktisk fordi en af mine subscribers, jeg ved ikke om du ser med, Leo. Jeg tror, du hedder Maria Christensen, kan det passe? Du skrev på mine januarfavoritter. Og jeg vil ikke vil lave sådan en MacTag, og så kom der med nogle forslag til nogle spørgsmål, og jeg har faktisk brugt nogle af de spørgsmål. Og så er Christine kommet med nogle spørgsmål, jeg kom med nogle spørgsmål, og der er så i alt 13 spørgsmål, som handler kun om Mac. Den fedeste video, jeg vil selvfølgelig skrive alle de produkter, jeg vil snakke om i beskrivelsesboksen og prøve at linke til dem. Og så vil jeg tagge en hel masse mennesker, og så husk at gå og se Christines video. Men ja, der er 13 spørgsmål, så jeg synes heller, at vi skal til at komme i gang. Det første spørgsmål er, hvornår begyndte du at interessere dig for Mac? Og jeg begyndte at interessere mig for Mac for i år, tror jeg det var. Det var også det, jeg startede med at se YouTube, og Mac har jo altid været sådan en kæmpe ting på YouTube. Og jeg tror, mit allerførste Mac-ting, det var en læbestift i Angel, som jeg fik af min oldemor i julegave i julen 2012. Så det var nok deromkring, jeg startede med at interessere mig for Mac, også både for, altså for Mac-up i det hele taget. Og spørgsmålet nummer to, det var, hvad inspirerer dig til at begynde på Mac? Og det var selvfølgelig alle de her YouTube-videoer. Jeg kan huske, jeg så rigtig meget Maiken Bersang, som også elskede Mac. Og jeg kan huske, jeg så ikke, hvad hun Clara Holm. Hun havde lavet sådan et haul eller sådan noget, hvor hun har købt noget fra den der Mac, sådan en surf-kollektion, hvor jeg bare tænkte, oh my god, fordi jeg var sådan, jeg elskede surfing på det tidspunkt. Og der var sådan lidt med Mac-kollektioner, jeg blev sådan lidt inspireret, eller hvad man kalder det. Og så selvfølgelig alle de amerikanske vlogger, jeg ser altså for det meste amerikanske videoer her, efter jeg selv er begyndt på dansk, der ser jeg flere og flere danske, fordi jeg sådan lidt, jeg kan lige se, de andre danske piger går og laver og sådan noget, men altså det var hovedsageligt de amerikanske, så det var helt sikkert igennem YouTube. Jeg har vidst engang, altså hvor der lå Mac-butikker eller noget som helst før. Bare den tid. Spørgsmål nummer 3 er, hvor mange Mac-produkter ejer du? Og jeg skulle faktisk lige tælle mit stash, eller hvad man kan kalde det. Og jeg har 116. Og jeg synes selv, altså når man tænker over, hvor mange penge man har brugt på det, ikke? Altså, jeg er sådan en, jeg skal selv købe alt mit makeup. Der er sådan ingen, min mor og far, no mercy, køb din egen makeup, Julia. Så når man tænker på, altså for eksempel bare min lille palette, altså min 15 palette, den har kostet næsten 2.000, bare for paletten med øjenskygge, hvor man bare tænker, hvad har du gang i, mand? Hvorfor bruger du så mange penge? Du kunne ud og rejse, du kunne tøj, du kunne alt muligt. Så nogle gange så bliver man lidt forskrækket, tror jeg, over hvor mange penge man bruger på Mac. Men 116, jeg er stolt af det. Jeg vil ikke give det væk, og jeg vil ikke bytte det for noget. Men jeg tror måske også, det er på tide at holde en lidt små pause. Jeg ved det ikke rigtigt. Og spørgsmål nummer 4, det er, bruger du kun Mac-produkter? Og nej, det vil jeg sige, det gør jeg ikke. Jeg bruger rigtig, rigtig, rigtig mange Mac-produkter. Jeg tror halvdelen af det, jeg bruger hver dag på mit ansigt, det er Mac. Men jeg vil sige, altså for eksempel, der er også nogle ting, hvor jeg synes, andre mærker klarer det bedre. Der er jo for eksempel, kom et eksempel, jo, tænk. For eksempel en bronzer. Der har jeg Mac's bronzer, og altså den der matte bronze, og den er fin nok, det er slet ikke det. Men jeg har min NARS Laguna, som jeg elsker. Så det er sådan lidt, nogle gange så, men der er rigtig mange ting, det er bare Mac all the way. Så nej, jeg bruger ikke kun Mac, men jeg bruger meget Mac. Det tror jeg er mit bedste bud. Så spørgsmål nummer 5, det er, hvilket Mac-produkt bruger du allermest? Og det har jeg taget 2 med, fordi jeg vidste ikke rigtig, hvad for en det skulle være. Fordi det er begge to ting, som jeg bruger hver eneste dag, og ikke kunne gå igennem dagen uden at bruge. Og det første, det er Omega øjenskyggen, som jeg bruger til min øjenbryn every single day. Og jeg ved ikke, hvad jeg ellers skulle bruge til min bryn, hvis ikke jeg havde den her. Så så jo, det er helt sikkert en af de ting, jeg bruger allermest fra Mac. Men hvis det ikke skulle være Omega, så skulle det være min Paint Pot i Paint Relief, fordi jeg bruger den også næsten hver eneste dag, eller hver eneste dag. Og selvom jeg ikke har øjenskygge på, så bruger jeg den alligevel, fordi den ligesom dækker lidt for øjenlåg og sådan, og jeg elsker den. Så jeg vil ikke kunne vælge mellem de to produkter, men det vil i hvert fald være en af dem, fordi selvom jeg måske ikke bruger deres foundation, eller deres concealer, eller et eller andet hver dag, så vil jeg i hvert fald altid lave min bryn, og jeg vil altid bruge den her. Spørgsmål nummer 6, det er, bruger du Mac neglelak? Jeg har faktisk kun 2 Mac neglelakker. Jeg ved, en pige som Caroline Alstrup, hun har rigtig mange Mac neglelakker, kan rigtig godt lide dem.
Men jeg ved ikke, om jeg måske bare har haft ikke så god held, eller hvad man kan sige, med de her to. Det var faktisk nogle, jeg fik i gave af min veninde Emma. Jeg tror, det var nogle, hun ikke havde mere, eller hun gad ikke have mere. Jeg ved det ikke rigtigt. Men de her to farver, og de er super fine. Den ene, den hedder In The Buff, og bare sådan et nude, brun-grøn-agtig farve. Og den anden, den hedder Style Clan. Og den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Den er sådan brun, men med sådan en kobberskær-agtig. Men jeg vil sige, det er ikke min yndlings, altså de slår hverken SI eller OPI i min mening, det gør de ikke. Men de er super gode, altså de er bedre end nogle af de der Depend og sådan noget, hvad man nu ellers skal købe. Men jeg tror de står til 120 eller sådan noget, jeg har bare sådan, det gider jeg altså ikke give for de her neglelakker. Men de er gode nok, men ja, mit svar vil være, at jeg bruger ikke rigtig MAC neglelakker. Nummer 7 er, bruger du MAC mascara, og jeg ejer faktisk ikke en MAC mascara, det er meget underligt. Men jeg tror, jeg har det sådan, jeg går så hurtigt igennem en MAC mascara, eller ikke en MAC mascara, jeg går så hurtigt igennem mascara i det hele taget, at det er helt sindssygt. Jeg tror, jeg bruger en mascara om måneden, og der har jeg bare sådan et, derfor så holder jeg mig bare til de her billige Matas mærke mascara, fordi er der også nogle super lækre mascara i Matas, og altså nu ved jeg, MAC, de er jo ikke sådan volddyre, altså jeg vil sige, jeg går ikke ud og køber de over eller sådan noget der til min mascara, fordi det er bare væk på no time. Så jeg vil sige, jeg kunne godt finde på det. Jeg har prøvet den, der hedder den Zoom Lash, eller Zoom Waterfast, eller et eller andet stil. Den har jeg prøvet, fordi jeg var inde og få en makeover, hvor hun brugte den på mig, den kunne jeg faktisk rigtig godt lide. Men jeg har bare aldrig rigtig fået mig taget sammen til at ligesom prøve den, men det er jo helt sikkert måske en af de ting, jeg så skal prøve næste gang, jeg køber noget MAC. Selvom jeg ikke må købe så meget MAC mere. 8. spørgsmål, det er din yndlings MAC læbestift, blush og øjenskygge. Og dem har jeg også lige taget med for at vise jer. Og min yndlings læbestift, den vil jeg lade det være op til jer at gætte. Så altså, pause videoen, skriv noget i kommentaren, hvilken læbestift I gættede på, og så send den videre, og så ser vi gættet rigtigt. I shall wait. Plumful! Jeg elsker den her læbestift. Det er min yndlings MAC læbestift, og der er bare næsten ingenting tilbage. Jeg elsker den, elsker den, elsker den. Det er den, jeg har på lige nu, og den er bare, det er bare den perfekte læbestift. Jeg har også en som f.eks. Angel. Den fungerer bare ikke rigtig på min læber. Altså, farven er rigtig flot. Den er rigtig flot. Men den fungerer bare ikke på min læber. Jeg ved ikke, om den... Ja, Frost læbestift er bare ikke så pæn på min læber. Men det her, det er en Luster. Og det er min yndlings finish i MAC læbestifter. Og prøv lige at se på den. Ej, men altså, den er så flot! Den er både naturlig, men man kan også bruge den sådan dramatisk, og den er bare perfekt, og den passer så mange hudtyper, og den er bare... Love! Og min yndlings blush, det skal helt sikkert være Flower Power. Jeg vil sige, jeg har ikke Matte Peaches, og jeg tror også, den skulle være rigtig, rigtig, rigtig flot. Eller den skulle være, den er flot. Jeg har tit været nede i MAC og swatchet den og sådan noget, men jeg har altid været lidt mere tiltrukket af de lyserøde. Og det her, det er bare min yndlings blush, Flower Power, jeg ved ikke, om jeg fik det sagt. Men den er bare sådan en perfekt mellemting mellem at være pink, og være, have en lille smule af det her sådan et koralagtigt i sig, og så er den der rigtig, rigtig frisk. Det er sådan, man ligner bare sådan en, der har lige været ude og lege sneen-agtig, når man lige har den på, lige har taget den på. Så det er helt sikkert min yndlings blush af alle de blushes, jeg har. Og min yndlings øjenskygge, det skal helt sikkert være Sable. Jeg snakker også rigtig ofte om den her. Den er perfekt. Det er sådan den ultimative øjenskygge, ej, den er sådan derude. Og du kan bruge den kun alene over hele øjenlåget, blende den lidt op mod din globelinje, og så ser den også perfekt ud. Eller du kan inkorporere den i... Incorporate, hvad hedder det? Eller du kan inkludere den i et smoky eye, og den ser også perfekt ud. Den er bare, den er så god. Den er sådan en bronze, men sådan lidt med sådan en lyserød undertone. Den er sådan lidt... rosenguld næsten, og jeg elsker den her farve. Det er helt sikkert min yndlings MAC øjenskygge overhovedet. Og jeg vil sige, jeg elsker MAC's øjenskygge det hele taget, men den der også, you can't beat that with a stick. Nummer 9, det er din yndlings MAC indpakning, og det tror jeg heller ikke kommer som nogen overraskelse for nogen af jer overhovedet, men det er alle mine Rihanna ting. Jeg elsker Rihanna, jeg elsker MAC, og MAC og Rihannas kærlighedsbaby er min baby. Jeg elsker den bare så sindssygt meget, den her kollektion, eller de her kollektioner. De har hvide og rosenguld ting med længere, og så er der også noget hot pink på, og de er bare perfekte. Og de er så gennemført. Hvis du ser f.eks. læbestiften her, nu er den fra... Det her, det er den fra efterårs... Nej, er det? Jo, det er fra efterårskollektion, jeg skulle lige tænke. Og der kan du se, den er bare så gennemført. Selv med låget af den lyserød. Altså i de normale MAC, der er de bare sådan sorte. Altså, og jeg tænker, den her pæn udenpå, men de kunne lige så godt være stoppet der, og så bare sagt, det er det. Men altså, de gennemfører helt ned til låget. Den er bare perfekt. Og prøv at se her, så er det bare indgraveret. Jeg ved godt, det ikke lige har noget med, hvad der par, eller hvad det hedder indpakning at gøre, men oh my god, det er bare så blot. Jeg elsker den her kollektion. Jeg tror, jeg købte den. Halvdelen af den var på grund af produktet, men den anden halvdel, det var kun på grund af indpakningen, fordi jeg var sådan, de her, de skal bare blive med mig til evig tid. Jeg skal begraves med de her MAC-produkter. Så ved man godt, man er lidt skør.
Spørgsmål nummer 10 er et Mac-navn, du ikke kan udtale rigtigt. Og der har jeg taget den her med, og den er fra deres Magnetic Nude kollektion. Den er sådan lidt brugt nu, men den har sådan en rigtig, rigtig flot design. Og den hedder Autoritik. Jeg skriver det lige sådan her eller et eller andet. Og så kan I selv prøve at se, om I kan udtale det. Men altså, simpelthen, det er umuligt at udtale det ord. Men den er sindssygt flot, blushen. Den minder rigtig meget om Fleur Power, bare lidt mere sådan en glitrende version. Og den er bare så flot. Men jeg forstår ikke, hvorfor de skal give den sådan et åndssvagt navn, som ingen kan udtale. Og spørgsmål nummer 11, det er lidt mere en challenge. Og det er nævnt 10 MAC-navne, så... Okay, 1, 2, 3, 4, 5, here we go. Soft and Gentle, Brulee, Syrup, Plumful, for satan, Fleur Power, Fix Plus er det navn, Magnetic Appeal, Naked Lunge og Expensive Pink. Åh, gud. Og spørgsmålet nummer 12 er et MAC-produkt, som du ikke ejer, men du godt kunne tænke dig at prøve. Og det skal helt sikkert være deres Fix Fluid Foundation. Jeg ved, at Christine, hun tit snakker om den, og den ser bare så god ud, og jeg er sådan, jeg elsker sådan foundations, der er lidt full coverage og sådan noget, og der, den der, det skulle være deres mest dækkende foundation, så det er helt sikkert et af mine næste MAC-køb. Jeg ved godt, det siger hele tiden, men jo, stop dig selv at købe MAC. Men jeg gad helt vildt godt prøve den foundation, og jeg elsker bare MAC's foundation i det hele taget, så det bliver nok næste foundation. Og spørgsmål nummer 13, det er, vil du blive ved med at købe MAC ud i fremtiden? Og ja, selvfølgelig vil jeg det. Nu har jeg sådan fortalt mig selv, at du skal ikke købe MAC i år, fordi jeg skal også til USA til sommer, og det er sådan et, der er MAC jo meget billigere, så det vil nok være en bedre idé at vente til sommer, men det ved jeg altså ikke, om jeg kan. Så men jo, helt sikkert, jeg køber MAC til den dag, jeg dør. Men ja, det var sådan set det for den her video. Som sagt, vil jeg tagge nogle mennesker ned i beskrivelsesboksen, og så husk at gå og se Christines video, og så må I bare have det mega meget så godt, og så ses vi i næste video. Hej! Mwah!